Velkommen til Revanasses service, hvordan du starter et game på Goldfit. Først laver du password, som ingen kan gætte. Hvad gør jeg så? Så opretter du en server. Og så inviter du dine bedste venner, og din ven, du hader allermest, Pinky. Jeg ved ikke, hvad hans bedste ven. Vi er ikke venner. Vi er heller ikke kærester med os. Det er slut. Hvad så? Hvad så? Er I det? Jeg tror, det er det. Hvor han falder bare fra himlen hver hele tiden. Han eksisterer bare et eller andet sted. Hole in one! Hole in three! Nu får jeg par. Nej, seriøst. Er jeg den eneste, der ikke får hole in one? Wow, pinligt alligevel. Ja. Hvordan blev udlukket? Det er så noget pænt sne, hva'? Ja. Næsten så pænt sne. Det er sådan et landskab, der er hyggeligt. Jeg synes, designet af mappet er meget kreativt. Jeg synes, der mangler sne, mand. Jeg synes, det passer helt vildt godt ind i temaet. Ja. Jeg faktisk også godt lide træerne. Er jeg ikke bare god? Jeg vil bare... Nå, jeg Pinky også med. Det er rigtigt. Wow! Offensivt. Ja. Hvad er det, man skal gøre? Det var ikke... Hold in one, fordi jeg fucking var okay! Nej! Hold in one! Mathias! Jeg brugte ikke rampen! Okay. Jeg fløj! Okay. Altså, jeg skød... Jeg troede faktisk, jeg havde skudt... for blødt. Jeg er skudt for hårdt. Jeg er skudt så hårdt, at jeg ikke brugte rampen, og så røg jeg bare ned. Altså sådan lidt, okay, det er det. Så er det der skud. Nej. Det du der sagde, jeg havde fået hold i morgen, hvis ikke Pinky skulle udlægge min rampen. Det er ikke i orden, Pinky. Jeg tror, det er min sidste. Pinky, hvis du kigger, hvis du holder tab ned, så kan du se, hvad er minimum, man skulle kunne klare det på. Og det gælder ikke om at få røde tal. Det vidste jeg godt. Jeg blev bange. Hvorfor er det, jeg troede, der var en barrikade der? Det ved jeg ikke. Men jeg tror, næsten jeg fik holdt en one lige der. Sådan, Kenneth. Kenneth, det er et skud, hvor der er hertil. Er det ikke bare flot? Jeg venter bare på en 10 skud og lignende langt væk. Okay, og jeg fik 2, og Kenny fik 3. Vi ligger bare i klods op af hinanden. Vi står altså på 5 over Pinky. Pinky er bare outsideren i dag. Jeg er rigtig god. Åh, jeg har lige fundet noget. Hvad? Jeg er lidt trist. Jeg vil ikke sige det, fordi så er det ikke sjovt næste gang, vi kommer her. Nej. Kommer du her tit? Nå ja. Mathias, jeg kan ikke... Please. Hvorfor? Jeg kan ikke rykke mig, når jeg ikke rykker mig. Jeg kan faktisk ikke gøre noget. Det her, det er hyggeligt. Okay. Wow, Pinky. Yeah! Jeg har lige nu. Wow. Den her laver jeg hver gang. Hallo. Jeg ved egentlig godt, hvor... Hvem er det, der bare skød mig ned? Jeg ramte dig måske. Lille. Nu er jeg op. Er I klar? Ikke lyd! Nej! Kan jeg ikke... Nej, jeg vil have haven. I må undskylde, jeg lykker jeres ører, men jeg klarer dem for lige. Det er et skud. Ja. Der kunne godt lige have været bare en lille smule glattere ham. Kenneth, han var på 12 og på 15, 11, 10. Tæt på, ja. Måske er jeg faktisk hurtigere end Kenneth. Nej, nix. Nej, der var en eller anden, der fuckede mig over, så nej, det er ikke derfor. Overhovedet ikke. Det var den eneste mulighed. Hvorfor? Jeg har bare lige bounced mig af helvede til. Hvad har jeg gjort?
ikke. Det var en af scenen, der ramte mig, og så fik jeg faktisk lavet rimelig godt skud. Jeg blev bare skudt. Nej. Kan det mine stjerner? Nej. Hvorfor? Jeg er bare lyserød. Det er meget bedre til. Men pink er bare en flot farve. Hej Kenneth. Der blev 5 skud. Så er det der. Ja, ja. Ja, på 2 skud. Ja. Det er faktisk imponerende. Jeg har fået nogle ordengang på den, men det er lidt svært, når der bliver ved med sådan overhovedet på mig. Men jeg ved ikke, hvad der skete. Da jeg skød, der skød du samtidig. Og en mærkelig grund, så røg jeg bare til siden. Nej, det var Pinky. Pinky? Ja. Ja, jeg røg også bare til siden. Når vi skyder, så ikke det ender med, vi skyder samtidig, så det... Hvor tror du, jeg venter? Ja. Men se. Mig og Kenny er på samme plads. Nu sidder vi bare alle sammen og venter på, at nogen skyder. Jeg bare... Ja. Jeg er bare foran Kenneth. Nej. Jo. Det er det ikke. Nej, jo. Det var det før. Nu har jeg brugt et skud, så jeg tager. Feel free to do it. Vent en tips, please. Okay, så gør jeg det. Jamen, jeg gider ikke. Fø. Jeg tager den lige baglæns, ikke? Hej, Kenneth. Nej. Ui. Nej. Det der var sejt. Men det var ikke med vilje. Det var med vilje. Intet lige. Hvad laver du? Jeg rørte mig ikke. Jo, du gjorde. Jeg rørte mig ikke, Kenneth. Kenneth. Det var mig, Kenneth. Jeg kom. Du er ikke i orden. Den er sat til 4, så det gør ikke noget. Seriøst, jeg blev... Det er kun sat til 3, den her. Wow. Først ramte Kenneth mig, og så ramte Line mig. Jeg har ikke rørt noget. Det er Pinky, der laver ulykker. Den lømmel, han er. Okay. Hvem er der et? Kender du et point for mig? Du kan godt skud for mig. Kender du skud for mig nu? Det er, hvad der sker. Yay! Buddy! Jeg røg ud. Kender du skud der? Jeg røg ikke, men ikke ud over kanten, men jeg røg ud. Jeg røg ind og ud igen. Kender du, jeg skal nok komme ud, når jeg kan se, hvor jeg er. Altså, jeg er over på den anden side nu, så... Ja, nu. Det er også hjemme. Jeg ved ikke, om jeg ramte dig sådan, så du røg til siden, men... Nej. Det ikke mit. Ja, det så som om det gjorde jeg. Så jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, du gjorde. Jeg tror, det var mig selv, der skød skævt. Og det bliver ikke den der er perfekt op. Jeg havde nemlig ikke fart nok på til at nå i hullet vi var. Så... Udlæg ham. Jeg havde sgu bruge 3 skud, uanset hvad. Jeg tror kun Pinky har ramt det hul 12 gange på min skærm. Ja, også her. Jeg skyder. Jeg ligger... Jeg skyder. Kenny ligger bag mig. Åh, lige meget. Jeg ligger. Jeg skyder. Jeg rører også ud i bjergen. Yay! 3 skud. Da-da! Det kan jeg ikke, så skal jeg skyde hul. Bare roligt, jeg kom med stil. Alle med alle grund, så ramte jeg perfekt, så jeg sådan slap for at bruge mange skud. Det er sådan lige før, jeg også gjorde det. Åh, trist. Det er ret... Hvor vi kender sådan ikke nu. Nej, det er meget intenst, det her. Mig og din. What? Det var overhovedet ikke det, jeg så. Jeg er sikker på, hvad der sker på skærmen. Fordi jeg var bange. Virkelig. De der træstuber, de ødelægger mine skud. De er faktisk... Det er første gang, jeg klarer mig så elendigt på den bane her. Ja. Hey, jeg lukker nummer 1. Yay! Det er godt helt. Vi deler førstepladsen. Nej, for det er mig, der ligger i nummer 1 på scoreboardet. Ved du godt at tage stille? Vi deler førstepladsen. Jeg synes faktisk, at det er... Det er Lucky, der vinder. Ja, Lucky vinder. Wow. Man vil ikke spille sig sådan, så vinder. Pinky, nogle gange så føler jeg ikke, du prøver. Det gør jeg. Jamen gider. Prøv
Prøv at skjule. Åh, det er jeg skyder. Her. Det gør du. Hva? Det er ikke den vej, du skal. Jeg skyder. Skal han? Jeg skød næsten. Fucking perfekt. Ja. Ah, men vi sagde begge to, vi glemte begge to at sige, jeg skyder. Jeg tænkte, jeg ville tage den i siden, fordi den har jeg lavet hole in one før. Nu kan hun ikke komme til. Så tænkte jeg, ah, nu har jeg den, og så, nej, nej, det havde jeg ikke. Ikke, så jeg skulle ikke den vej. Jeg var en kæmpe. Men du ramte mig ikke. Jeg skyder. Nej, nej, nej. Det var fejl, det der. Jeg gider ikke, bare skrede, så vi andre ikke kan få lov til at skyde. Nej, jeg synes, jeg skal bruge så mange skud, som jeg kan. Jeg tror lige, jeg har lavet det bedre. Sådan der. Er det okay? Er det okay? Ja. Wow. Lige meget. NÅ! Det er elendigt, som jeg er, så kan det være lige meget, hvis jeg skyder. Doing, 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 doing. Hvorfor så skal den lige hoppe ud over der? Jeg hvorfor så, er der en? Altså, på min røg du næsten i hul. Jamen, det gjorde jeg også. Jeg skulle det have om. Nej, hvad har du gjort? Det er mig gud. Jeg kan heller ikke ret irritere mig. Jeg taber den her, jeg kan godt mærke det. Hold lige med. Det var så heldigt, du ramte mig, mens jeg var lige vist spawnet. Ja, det var meget godt skudt, det der. Hvem er det? Dig. Jeg synes, Mathias begyndte det rigtig godt lige nu. Ja, yeah, det var okay. Jeg tror faktisk, jeg har lavet hole in one, hvis jeg havde sagt, at jeg skyder. Men det... Så du snød udenom? Ja, fordi det er den nemmeste vej. Så du har lavet hole in one? Jo, fordi jeg har lavet trækket før. Kenneth er et point foran mig. Du har ingen beviser. Jeg har et bevis. Nå, det er svært. Jeg skyder. Nej, jeg... Nej, det tror jeg, I følte vores eget lille strøm der. Hej, Kenneth. Hov. Det er ikke så hurtigt, skal du... Jeg så det godt. Jeg snod mig ind over bakken. Hvad gjorde du da? Wow. Så du... Det er i orden. Cheater. Dommer! Dommer! Pardon. Dommer. Dommer er død. Pinky, han hans vores entity, den går fuldstændig amok på Pinky. Dommer nu. Yeah. Jeg overvalgte det godt. Og vi gør opmærksom på, at vi leverer ikke pizza efter klokken 9. Hvad? Om morgenen eller om aftenen? Vi gør opmærksom på, at vi ikke leverer pizza efter klokken 21. Efter morgen? Nej, nej. Hvad? Jamen, Pinky, han har været nede det hul så mange gange, så... Der var en bakke, så... Nå, jeg skyder. Hvorfor er de skyder derovre? Nej, det er rigtigt, vi skal derovre. Åh, okay, jeg snod lige hen til dig. Mathias, det er ikke sådan, det virker. Nej, det ved jeg godt. Jeg snod lige over dig. Nina, vil du skyde først? Jeg skyder. Wow. Hej, Kenneth. Wow, det var fejl, det der. Hej, Kenneth. Jeg skyder. Wow, jeg ligger bare triller rundt her i min egen verden. Trille. Jeg skyder. Jeg kører sgu tilbage. Vis fase. Pinky, du holder dig væk. Fy. Jeg går bare til at være kæmpe. Nej. Shit. Kenneth, så tæt på, du er. Jeg ville have gjort det, hvis det ikke havde været for de fordømte Pinky og Miss Remana, så havde du gjort det. Nej, du skulle bare lige lidt hurtigere mig. Ja, jeg tænker, nu, en er. Okay, 41, 50. 41. Jeg skyder. Hvordan fanden virker det? Kenneth, du ramte mig, så jeg røg hele vejen rundt. Men jeg ramte, hvad hedder det nu, rampen. Sådan så jeg røg herop. Jeg kom ikke engang helt over. Jeg kan ikke se, hvor jeg er henne. I stedet var den.
Ja. Jeg er med. Jeg kommer over rampen. Ah. Nej, Mathias, du... Åh, oh, du redder mit liv. Jo. Og så kan være død. Mig. Ja, hvis det ikke er i min fordel, så jo. Hvad så, hvis det er din bagdel? Jeg har ikke en bagdel. Det er god, jeg kan det. Fik du den i? Nej. Satans. Det gør jeg bare ikke. Din lille hacker. Mig? Ja. Ja. Det er bare fordi, du er dårlig. Pinky, hvad laver du? Man skal ikke være bange for at tabe det her spil, når Pinky er med. Jeg caller den nu. Pinky, han vinder ikke den her. Jeg er klar, East game. Hvor mange gange skal du op i den? Jeg havde ikke gjort alt det her for sjov. Igen. Hvad sker der, Kim? Hvordan skriver I? Enter. Kom, alt er fint. Det hjælper. Hej. Da. Jeg vil sige til at klare det at skulle. Så jeg kan sige det selv. Er det en linje? Løvens konge? Ja. Hvornår? Hvad jeg for en har, del? Jeg har plukket kokosnødder dagen lang. Det der, når Shaco er fanget af Scar. Ske. Jeg har plukket mig. Kenneth, skød du? Jeg skød bare først. Ja. Nej. Par. Kenneth. Hej, Line. Hvor du Kenneth, han vil tilbage til start. Nej, han gider ikke at røge i hullet. Hej, Kenneth. Hvor mange brugte du? Mig? Han brugte to. To. Nej. Jo. Kenneth, du går ikke så meget, så jeg kan ikke se, hvor fanden det kan heller ikke. Ja, bare rull. Du er meget tæt på hullet. Det er du da. Du er tæt på hullet. Du er i hullet. Wow. Du lavede en revanas. Nej, jeg lavede en koba. Han lavede en dominus. Dominus, nej så. Wow. Wow. Pinky, vi vil godt blive færdige med det her game på et eller andet tidspunkt. Det må I. Okay, skal jeg lige slå den hacks? Så I det der skud? Det kan jeg ikke. Jeg prøver at skrive kick Pinky, men du findes ikke. Den her user eksisterer ikke. Play not found. Det er der nede der. Nu forstår jeg. Ah, jeg tror han skal knip. Nix, stop, hold it, frys. Nok knip. Yank. Jeg er så tæt på, at jeg rent faktisk bare røg på grund af dig. Det er jeg ked af. Jeg synes, du burde skrive starten. Man skal klare, den er på 2. What? Skal man? Ja, så det er minimum. Så er man god. Men fik Lina hold in one? Ja, hun tager den på 2. Hun vinder det, ja. Der. Hun... Jeg klarede den rent faktisk på 2. Ups. Men jeg tog så også bakken. Ups. Jeg ved ikke, hvad man... Jeg tog også bakken. Jeg tog ikke bakken. Pinky, han rønnede hele tiden. Han rønnede mange gange. Pinky, bakken, han skød meget forsigtigt. Mathias, hvis jeg falder langt nok ned, rømmer sig ned i Kina. Er det forsigtigt nok? Du håbes. Det ved jeg da. Pinky skal... Du kan lige våge på at sige det. Lige våge. Så er der håb i hus. East game. Jeg ved ikke, jeg synes ikke Pinky... Pinky, har du kabel på, eller kører du trådløst? Jeg har kabel, men jeg tror, min kabel råd ud. Bruger du sådan
parabol, eller hvad? Han prøver sig på en st- Jeg tror, han har en storebror eller sådan noget, der står portaget med en pind. Lidt mere til højre! Nej, min storebror var for kun. Okay, kun en ad gang. Jeg gider ikke det her. Ja, Pinky, du får lov. Kør dit show. Okay, du ser ligger han i midten af den her. Jeg vil også gerne færdiggøre sin... Færdiggøre sin... Jeg tror kun, Pinky har kørt igennem os 3-4 gange. Jeg kører igennem, okay? Nå. Hvem skyder? Det gjorde du. Nå, men jeg var tilbage. Det her, det er en bane, man tænker, den her, den klarer jeg helt uden problemer. Kigger, hvor jeg ligger. Altså, jeg har lyst til at skyde nu, men jeg ved bare, at Pink han kommer til at være i vejen. Jeg kommer til at gøre meget. Jeg klarer den på 5. Det var ikke så stærkt. Men den var stadig irriterende. Mathias tager lige en rush til banen ned. Fy, Pinky. Ja, du rører ned. Er det ikke noget? Nix, stop, frys, hold op. Nix. Dammit. Skyd videre. Har prøvet. Awesome. Har du prøvet at skyde op? Nej, Pinky han klarer det for mig. Tak, Pinky. Ja, det virker også. Jeg er en troslave, Mathias. Er det ikke bare ærgerligt, Mathias? Det er okay, fordi hvis Line kan bruge mere end 5 på den her, så har jeg det faktisk fint med mig selv. Hvorfor? Fordi jeg klarer den kun på 5? Nej, fordi at hvis hun ikke rammer på minimum 5, så har jeg faktisk en reel chance. Hun skal skyde en til, så hun kan ikke klare den på 5. Hun kan klare den på 7. Ja. Eller 6. Men nej, hun kan ikke klare 7. Jo, hun kunne godt have gjort det, hvis hun havde gjort det rigtigt. Men... Hvis hun ikke... Ja. Det er også lige meget. Hun er stadig foran. Du har en chance. Jeg har heller ikke en chance. Du kan ikke knuse noget, der allerede er gået i stykker. Jo, du må gøre. Må jeg også godt? Nej. Nu vil jeg kramme dig, Pinky. Yeah, lad en tik. Må jeg godt lade være? Nej. Vil du have en kram, Kenneth? Yes. Nej. Kenneth er ikke kramme, typen. Nej, jeg løber ikke. Kenneth? Mathias. Du har glemt, at jeg kan løbe hurtigt, end du kan. Ikke hvis jeg er på tog. Kan jeg klare den? Ja, jeg klarer den! På dobbelt så godt, som man skulle. Det er godt, Pinky. Jeg skyder. Jeg skyder. Jeg skyder. Jamen, jeg skyder. Der er ikke nogen M&M her. Der er ikke nogen M&M. Kenneth. Jeg gør det hver gang. Jeg er rigtig glad for, at det ikke fucking mit skud op. Men jeg kommer til at ramme dig hver gang på det her map. Nej! Hvorfor? Skal man virkelig ind i den der? Wow. Ja. Par. Hvad er den sæt til? 4? Okay, det er faktisk okay. Men Mathias, jeg sidder sådan lidt deprimeret her. Nej. Nej. Det er det, ikke? Det er det, ikke? Det er tydeligt. Altså, hvis du nu bruger din lommeregner igen, og lige timer og tilrettelægger det, hvordan du kommer ind. Ja, yeah, tæt på. Altså. Hvad skal jeg finde? Du sidder på tæpper. Nej, fuck it. Vi tritter tilbage igen, Traster. Nej. Åh. Skal du lige... Så jeg kunne klare. Sådan her. Hvad mener du med det? Jeg kunne klare. Okay, det lyder bare som om, hvis Pinky kan klare den, så kan alle klare den. Ja. Jeg kan jo også klare den, det er jo ikke det, der er problemet. Jeg er ikke så... Det hele startede med, Kenneth.
at du blev ramt af Nemesis. Jeg skulle... Det gik faktisk meget. Mathias, please. Og nu? Jeg skyder Kenneth. Jeg skyder jeg også. Det er så måske. Wow. Jeg tror Kenneth... Ui, tæt på. Hvad? Tre. Kenneth, han har den rigtige vej og sådan noget. Jeg ved bare, den sidste bliver et helvede. Det er lidt trist. Jeg er meget trist. Det er også. Hvad? Er du trist? Hvorfor ramte jeg det? Okay. Jeg kender skid, du fuck af. Grunden til, at hun siger fuck af, er fordi jeg kom til at ramme hende. Nej. Jamen, jeg brugte bare min lommeregner igen, ikke? Det mener jeg ikke. Jeg går helt vejen tilbage her til. Klarer du den, Kenneth? Jeg ramte ind i Line. Det var selvfølgelig planlagt. Det var ikke fordi, jeg var på den anden side. Kenneth? Ja. Yeah. Ty. Jeg gjorde det ikke med vilje. Men jeg tror faktisk, at det var med vilje. Jeg startede tilbage, fordi jeg ikke røg over. What? Ja, og så skulle jeg sidde og skyde tilbage, så sådan, ramte jeg ind i lige med 2,5 skud. Og så var jeg også tilbage. Pinky, move your ass. Jeg er rigtig glad for, at der er en klipversion på et redigeringsprogram. Det er en Mathias, hvad er et redigeringsprogram? Mathias, hvad er det? Start ikke begge to tilbage. Åh, oh, det er uheldigt. Jamen, jeg sagde jo heller ikke tilbage på de sidste her. Det hjalp heller ikke, at komme til at ramme ind i dig. Nej, hvis ikke du havde gjort det, så havde jeg været igennem. Jeg undskylder forresten. Du behøver ikke lade som om, du er ked af det, så ved jeg godt, du er igennem. Jeg græder ikke ligefrem, men det var ikke rigtig sådan planlagt. Jeg føler faktisk lidt, at du har fortjent at vinde det her spil. Mig? Nej, ikke Pinky. Han har snart slået en rekord i at skyde ved siden af. Altså, jeg synes, Pyro og Lucky var sådan nogenlunde dårlige. Men lige der har du altså slået rekorden. Jeg kan ikke bes... Jeg kan ikke... Au, hvor satte han blevet ned? Gik tiden ud? Ja. Nå, jeg tror, jeg venter til, at Aline her er på en anden position, eller vil du have skyde først, så du kan fuck mig over? Nej. Lad være med at skyde ekstremt hårdt, som du vil. Okay. Lad være med at skyde. Jeg må ikke gemme den de første par gange. Lad være at gå bort og ses. Jamen okay. Jeg har lige kigget på skoven. Jeg får helt ondt i øjnene at kigge på Pinky. Skyde. Ja. Lad du hole in one på den? Måske. Wow. Det er lidt synd, du ikke... det var lidt synd, at jeg faktisk missede så meget. Okay. Jeg ikke missede særlig meget der. Altså, jeg skulle have misset alle mine skud, hvis du skulle have vundet. Men well played. Du er stadig fortjent at vinde den. Det var roligt. Det var roligt, nu har jeg det faktisk helt dårligt med mig selv at vinde den. Det var ikke dig, der fuckede mig op, du kender det. Kender jeg det. Kender wow. Dårlig samvittighed. Kender dårlig samvittighed, som giver nu. Men det ved du godt, det får han ikke. Det kan han ikke få. Ikke over et spil, desværre. Ja. Hvordan kan du få spil alligevel? Jeg har alligevel de sidste to spil fået hole in one på to baner, så... Hvordan jeg ikke kan få... Jeg kan ikke få, hvad hedder den, dårlig samvittighed. Og med disse fine ord vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med på det her afsnit. Hvis I godt kunne lide, så husk gerne at smide et like. Og hvis I godt vil se mere golf her på min kanal, så må I meget gerne også lige skrive en kommentar nedunder. Husk at trykke på subscribe-knappen, hvis I ikke allerede er soppet, og slå klokken til. Så går I ikke glip af min næste video. Vi ses.
Thank you.